Hej alle sammen, og velkommen til en ny video. I dag spiller jeg Minecraft, og det er kun mig, Achilles. Og det bliver en kreativ. Så ja, sparker dem i gang. Jeg kommer til at bygge et hus og sådan noget, og så bygger jeg videre på det og sådan noget. Jeg synes bare, vi skal begynde at bygge det her. Jeg synes, at vi skal starte med at gøre det ud af det grønne her. Bum. Ej, det var virkelig dårligt trykket. Og når at jeg bliver bedre og sådan noget, så kan det være, at det bliver på computer måske. Og der tager jeg også en ven med. Hvis I glæder jer til skole, så kan I skrive ned i kommentarerne, hvis I glæder jer, fordi jeg glæder mig nemlig rigtig meget. Jeg tror nok, det bliver en ret fed første skoledag. Ja. Bum. Jeg synes, at jeg bygger det her hus, og så bygger jeg videre. Bum, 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 bum. Ja, så laver jeg en anden episode, hvor jeg så bygger videre og sådan noget. Og det her, det er episode 1, som I kan se oppe i titlen. Bum, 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 bum. Dup, dup, dup. Sådan. Så er det ret nice ud, tror jeg. Det ligner ikke rigtig noget. Så tænker jeg, at det så skal være det her iron noget. I må undskylde, hvis jeg ikke helt snakker så meget af videoen og sådan noget. Men jeg er ikke den bedste til Minecraft. Ja. Oh my god. Så ja. Jeg tror nok i næste video i episode 2 Minecraft eller sådan noget, tror jeg nok at Jonathan, som I kender fra de andre videoer, er med. Ja. Og hvis der er, at I er ny til at se kanalen, så håber jeg, at I vil like vores videoer, hedder det, og subscribe vores kanal. Det er en fælles kanal, og hvis I ikke kender alle medlemmerne, så er det Mikkel, og så er det Kian, og så er det Jonathan, som jeg også kender fra de andre videoer, og Kian, som jeg også kender fra de andre videoer, og Mikkel, som jeg også kender fra de andre videoer. Og så er det mig, som der sidder og filmer lige nu, der hedder Achilles. Hvis I ikke kender mig fra de andre videoer, som I nok gør. Så skal vi sætte der. Bum. Dum. Så skal vi gøre sådan der. Passer det der? Ja. Det gør det. Det kan godt være, det er et ret stort hus, men i de andre episoder, så kommer jeg til at... hvad er det hedder? Jo, der kommer jeg til selvfølgelig også at have andre med. Og... nej, nu kan jeg ikke huske, hvad jeg skulle sige. Pokkers. Jo, undskyld, jeg ikke lige kan huske det. Nu kan jeg godt huske det.
der kommer jeg til at bygge videre på huset og gøre det større med flere etager, hvis man kan sige det sådan. Og sådan bygge gange og sådan noget til huset. Det kommer jeg til. Gør det. Og meget højere der, så gør jeg sådan der. Og bum, bum, bum. Bum. Sådan der. Jeg synes egentlig, det går meget godt egentlig, indtil videre. Det kan jo godt begynde at gå ned ad bakke med det, jeg laver. Det kan også være på et tidspunkt, hvor det er, at jeg måske skal begynde at bygge huset i træerne. Det kan jo godt være. Det har jeg faktisk gjort mange gange før. Der spillede jeg bare på telefon. Eller det ved jeg ikke. Jeg kan ikke helt huske, om jeg gør. Men der har jeg også prøvet, hvor det er, at så begynder jeg at bygge huset ude i træerne og sådan noget. Det kan jeg også høre på iPad. Hvis I gerne vil have en god app til at filme ligesom jeg gør, så synes jeg, at Airshow, det staves SHOU, tror jeg nok. Jeg synes, det er ret svært at stave til. Men det er en god app, hvor du kan recorde, ligesom jeg gør lige nu. Jeg tror nok, det hedder recorde. Jeg er ikke sikker. Der står i hvert fald record. Og der er noget, der godt kan være rigtig svært. Hvis det er. Der er noget, der nemlig godt kan være ret svært. Det er, hvis det er, at du kommer til at sætte den forkert. Fordi så spiller du, og så er den rigtig. Og så når du går så ind og ser videoen på Airshow, så vender det helt på hovedet. Det har jeg prøvet rigtig mange gange, hvor vi har fået lavet nogle gode episoder af mig og Jonsen. Og nogle af mine andre venner. Og så er det bare slet ikke virket. Og så er vi blevet ret sure over det. Fordi at det så ikke har virket. Og jeg har den på et eller andet right nu. Fordi at jeg er nemlig venstre. Så jeg har den der slags knap, man trykker ud af apps og sådan noget. Eller hvis du ikke har en Apple, iPad eller telefon, som du ser det på, eller computer. Nej, ikke på computer, der har man det. Det der, hvor man trykker ud af apps, som jeg siger. Det har man jo kun på Apple, tror jeg nok. Nej, det har man ikke. Eller lige meget. Okay. Går vi over der. Ja, okay, det gik virkelig skidt, det der. Bum. Og som I kan se her på titlen, hvis I ikke allerede har set det, som I nok har, så jeg ved ikke helt, hvorfor jeg siger det, men nu gør jeg det bare. Som I kan se oppe i titlen, så har jeg, så er det her episode 1. Bum, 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 bum. Og der kommer ikke kun til at være gaming på kanalen. Hvis der I ser første video fra Shigeo, så kan I se, at det ikke kun er gaming. Der kommer også sådan Q&A og sådan noget. Jeg spørger tit de andre, om de ikke vil lave Q&A. Snapchat Q&A eller et eller andet. Nej. Og Kian, hvis du ser den her video, som du nok gør, fordi at du også er medlem af kanalen. Så Kian, hvis du så ser den her video, så skal du begynde at synes, det er sjovt at lave videoer igen. Det synes jeg virkelig. Ja. Yeah. Bum, bum, bum. Sådan. Nej, okay, så mangler jeg lige der. Uheldigt. Og husk at skrive i kommentaren, hvis I synes, den her video den var god. Og så håber jeg, at I vil like og subscribe. Og så vil vi blive rigtig glade. Og kommenter, hvis det var, du synes, videoen var god eller dårlig. Du behøver ikke, men hvis du har lyst. Vi vil rigtig gerne høre, hvad du synes om videoen. Hvad er det, der ligner? Det er også lige meget. Men så ses vi bare i næste video. Hej hej.
og hvis I gerne lige vil se mit skin, så kan I godt få lov til det. Bum. Det er mit skin. Bum, bada, bum. Men så ses vi bare i næste video.